Gemt væk bag nøgne bjerge ligger et oldgammelt kongerige. Det er Hanumans land. Abeguden. Den store dag var kommet, og nyheden havde bredt sig over hele landet. Fra de fjerneste afkroge af riget kom de for at se den nyfødte. Prinsessen var blevet født om natten. Hun var datter af bjergklanens konge, Skarptand. Landets mægtige hersker. Hans datter ville få navnet Gila, og hun ville blive gift med en kongesøn. Den samme dag kom et andet barn til verden. Hans navn var Hanu. Ingen vidste, hvem hans far var. Ja, der var knap nok nogen, der bemærkede ham. Hanus allerførste skridt gik hen mod prinsesse Gila. Og sådan begyndte deres historie. Et år senere. Deres barndom varede indtil den dag Skarptand opdagede, at hans datter var stukket af med Hanu. Thank you.
Hanu og Gila havde fundet et skjulested, hvor de kunne bo. Og skabt han svor på at dræbe den, der havde bortført hans datter. Netop da var det, at freden blev forstyrret i det lille rige. Jeg er 100% sikker. Se den lige, Louis. Det er den bedende Hanuman snuppet fra hans fødested. Hvordan skulle jeg glemme det? Min far brugte 2 år på at restaurere det tempel. Hiss dig ned, Tom. Rolig nu. Køb det til museet. Gør det for hans skyld, for alt hvad han har gjort, Louis. Den smuglervirksomhed er jo foregået i årvis. Men den her gang er det gået for langt, Louis. Du må se at få stoppet det. Du må sende en, der udfører det. Er for sent. Alle tingene skal fotograferes og publiceres. Det er standardprocedure, Louis. Ingen har nogensinde lavet en liste over de her skatte. Det skal bare gøres nu. MacGregor, den gamle djævel. Fuldstændig som vi kender din far. Ja, sådan nogen eksisterer ikke mere. Ah, og der har vi jo dig. Og i godt selskab, kan jeg sige. Du må sende mig derud, Louis. Og nu, mine damer og herrer, en pragtfuld gravsten med en abegud, 14. århundrede sydlige Indien, af ukendt oprindelse. Vijayanagar-fund, Hanumans tempel, tilhører hele menneskeheden. Stille, tak. Af ukendt oprindelse, og startprisen Tom, jeg vil ikke have noget ballade med de indiske myndigheder, så prøv at holde en lav profil, okay? Okay, Louis. Ja, her. Du, Louis, du kunne vel ikke låne mig bare lidt, kunne du?
Tak. Ja, og fruen på første række, 50.000. Vi har stadig et par arkeologer derude. Roberto er en garvet gut, han giver dig en hånd. Hvem siger 60.000 og en halv? Den anden hedder Alice, hun er fransk. 70.000, mange tak, her. Fransk. Og en halv? 80.000. Ja, tak. Hører jeg 90? 90? Jeg kan ikke gå højere end 100.000. Og 100.000? 100, tak. Og en halv? Ja. 110.000, tak. 120. Første. Anden. Det er en stjålen genstand. Jeg kan bevise det. Det er et ulovligt salg. Solgt for 120.000 pund. Mange tak. Næste nummer er kom, en charmerende orientalsk statue. Mine damer og herrer, I er alle medskyldige i tyveri. Jeres penge bliver brugt til at skænde vores planet til allerdyrebarste skatte. Så er det godt. Jeg advarer dem. Øjeblik. Det er okay. Det er okay. Undskyld mig. Du har ret. Jeg tabte hovedet. I er alle kunstelskere, kendere, og den statue er et mesterværk. Og kun I kan værdsætte den sande kunstneriske værdi. Og jeg forstår godt, I vil betale en klækkelig formue for den. Men hvad der er kunst for jer, det kan den, det snopper, er helligt for nogle andre. I er gravrøver, gudsbespottere! Så er det ud, ud! Guderne lever ud i det fri! Ikke lukket ind i et glasmontre i jeres stuer! I nogle banditter! Vi slår guderne ihjel! Skarptand ledte overalt, men han kunne ikke finde sin datter. Mm-hmm.
Hit i længe, sir? Nej, kun kort tid. Jeg skal bare tage nogle billeder og finde en kvinde. Hvis de har brug for hjælp, sir, så kom bare til mig. Tak, det skal jeg huske. Ja. Stop lige her. Ja, sir. Hanumans rige. 5.000 templer. Der er hundredvis af statuer i hver. Og i midten af det hele, det hellige bjerg. Hanumans fødested. Kongerigets hjerte. Pas på, forsigtig nu, se der, de har allerede knækket den, se. Ja, jeg har set det, så. Hvis ikke de gør det ordentligt, Dravi, så er de fyrt. Ja? Roberto, hvorfor beskytter I ikke templerne? Vi gør det bedst, vi formår. Hvad tror du egentlig, vi kan stille op med kun 5 mand, ja? Om 50 år vil der alligevel ikke være mere at stjæle. Kom, spis nu noget her. Oliven og mortadella. Spis Mark Gregor Jr., hvis du virkelig vil hjælpe os, så kom i gang. Jeg har lavet en liste sammen med Roberto. Alt sammen højeste prioritet. Du kan begynde nu. Ha' en god dag. Undskyld, frøken. Jeg er leder efter en. En lille pige, cirka så høj. Jeg tænkte, om de måske kunne hjælpe mig. Vi har en masse elever her, og de er næsten lige høje. Jeg må vide lidt mere om hende. Faktisk ligner hun meget dig. Den samme slags øjne. Det samme smil. Åh, jeg tror, jeg ved, hvem du mener. Hun er lige gået. Hvor ærgerligt. Men måske kan jeg give hende en besked? Det er en lang historie. Vi havde faktisk aftalt at skulle giftes. Åh, du er bare så smuk. Åh. Hvad laver du her? Jeg er udsendt af de Forenede Nationer. Der er noget, jeg meget gerne vil vise dig. Jeg har brug for din hjælp. Det er Muna, min lille søster. Hils på Tom. Er du gift? Nej. De stjæler jeres skatte, og de skal stoppes. Vi skal stoppe dem. Hvis I hører noget, så kom til mig, okay? Så fedt, ja. Jeg kommer ned. Ups. Okay, værsgo her. Tag dem her. Værsgo. Og her. Værsgo. Okay, her. I skal ikke være bange for at sige det, okay? Den dag var Hanu og Jila kommet for langt væk fra deres beskytter. Det var tid for skarptanden at slå til.
Hey! Her, tag min hånd. Tak. Der er stjålet mange ting på det seneste. Da jeg så den statue i London, kom det hele væltende igen. Jeg læste om din far. Det gør mig ondt. Anja, jeg er kommet på grund af dig. Tom, hold nu op. Anja. Tom, jeg skal giftes. Min far har lige valgt en mand til mig. Brylluppet er om 2 uger. Fint. Tillykke. Hvad havde jeg regnet med? Hov, mit pas, du! Nej, stop, kom her, gør der ikke noget. Fin abe, ja. Se. Her. Værsgo. Dygtig abe, kom her, byt med Tom. Det er løgn, det her. Læg så det pas ned. Kom nu, din bragtude bandit. Hey, kom her, hey! Giv mig mine penge! Ikke så pyller nu. Du har selv bedt om det. Dit franske touch føles bare så godt, Alice. Kunne du ikke også lige give den anden en tur, tak? Meget morsomt. Den kvikke student, der slipper afsted med alt, fordi hans far var den, han var. Hey, hvad har jeg gjort der? Jeg er træt af unge supermænd, som tror, de er store eventyrere. Og jeg er træt af at se det her lands historie kastet ud over hele kloden, sten for sten.
Glem det. Alle andre kan være indblandet. Selv politiet. Hvem ved? Tom, politiet er kommet for at stille dig et par spørgsmål. S.P. Kumar, Tom McGregor. Godmorgen. Forstyrrer vi? Nej. Vi var lige blevet færdige. Ikke sandt, skat? Værsgo. Oh ja. Vi er ked af det, der skete. Ved I, hvem der angreb dem? Ja. De samme folk, der stiller alle de statuer lige for næsen af jer. Tilgiv min unge ven. Farvel. Tom, var du ikke lidt hård ved dem, hva'? Synes du det? Vent! Der var et vidne! Han er cirka så høj. Han har store øjne og store ører, og han har en elendig frisør og en lille bragthud. Og så render han rundt med en 100 dollar seddel mellem tænderne. Hør godt efter nu. Hold omgående op med at genere folk i landsbyen. Det er en ordre. Du har ingen ret til at tilbyde dem penge. Forstået?
Jeg får mad til min familie. Abberne, der råber stop. De skal væk, skal de så. Ja, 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 ja. Værsgo. Rolig. Så, hør her. Jeg finder på noget. Jeg sørger for, at abberne ikke længere ødelægger vores plantager. Okay? Nani, det der? Nå, okay. Martin. Tror du, at Tom kommer til forlovelsen? Det tror jeg ikke. Er han da sur? Jeg må tale med ham. Jeg har noget vigtigt at fortælle ham. Kom nu da. ഗണപതിഭ്യോ നമഃ.
Ashok, min kommende svigersøn, og den næste repræsentant i parlamentet for vores smukke provins. Venner, mit hjerte frydes over at se jer her på denne lykkelige dag. Min kære Anja, lige siden jeg så dig første gang, har jeg ønsket, at du en dag måtte blive min hustru. Og da det som traditionen byder, er vores familier, der har bragt os sammen, skal I alle vide, at min kærlighed til dig er stor. Større end de 7 bjerge, der omkranser vores oldgamle by. Og jeg vil gerne fortælle, at vores statsminister vil gøre os den ære at komme til vort bryllup. Mange tak, Ashok. Tak alle sammen. Du må være Tom. Jeg har hørt meget om dig. Velkommen. Man har humor. Det har jeg også hørt om. Rart at møde dig. Kom nu, unger. Kom. Okay, 500 rupees. 500 rupees for den dollar der abe. Dollar. Hvad? Thank you.
Han kunne tage form som både abe og menneske. Hans mor var en abe. Hans far var vinden. Jo, lille Gauti. Det var som om min far var besat af legenden. Han efterlod sig stakke af noter og tegninger. Han mente, Hanuman var en af de sidste overlevende fra en oldgammel civilisation. Han var overbevist om, at et af disse væsener stadig gemte sig i nærheden. En helt speciel slags abe med fantastiske kræfter. Jeg tager mig lige en lur. Vil du være med, Alice? Drøm bare videre! McGregor! Se der! Hvem tror du, der har gjort det? Ikke mig. Selvfølgelig ikke. Det er dit grim bedst. Jeg bad dig om at vinde. Undskyld, okay? Jeg skal nok tage mig arm, hvis ikke du kan. Nej. Der fik jeg dig. Er du blevet skør, mand? Hvad laver du? Hvad leder du efter? Stop, det var ikke mig. Jeg... For sent. Ravi! Nå, hvad vil du have? Min salami? Min mortadella al pistacio? Eller de lækre saftige oliven? Lad os nu se, hvad Casa Roberto kan byde på. Vent. Ja, sir. Nej, sir. Nej. To glas og lidt is, hæ? Ja, sir. Tak. Jeg har gemt den her flaske. Det er den bedste whisky i verden. Ravi! Kom hit. Ikke styre sin brændert, hva? Kan du ikke lære mig noget abesnak? Vil du gerne derop igen? Du her. Jeg afskjør det kræt. Den er ulækkert. Det rørte mig. Den er fuld af midder. Nej. Alice, hør nu her. Hør her. Så, lyt til mig. Jeg tager ham tilbage til sin familie. Kom nu. Er det det her, du kom for? For at se noget kød? Nej. Alice, ej. Men jeg har brug for noget hjælp. Kunne du ikke bestille tid? Jeg har lidt travlt nu. Hør nu her. Må jeg godt vende mig om? Du har været her i så mange år. Har du nogen idé om, hvem ham oppe på bjerget er? Eremitten? Ja. Hvad vil du gerne vide? Jeg har aldrig lykkes med at komme tæt på ham. Jamen, hvad nu, hvis han ved noget? Han lever derop, fordi han godt kan lide at være i fred. Er du med?
Tusind tak, Alice. Du skulle se at komme i gang, i stedet for at rende efter din indiske prinsesse. Alice? Du har vel ikke set min abe, har du? Hvis den var her, ville du nok have hørt det, ikke? दो हैं, दो पकड़े मैंने। चाचा, मैंने तो तीन पकड़ लिए। Kom så, gutter. Kom. Åh, namaskar. Nå, jamma. Det ser jo godt ud. Hem. Flot job. Skaff nogle flere mænd til i morgen. Jeg vil have hele dagen ryddet. Jeg har solgt et par hundrede til et laboratorium. De skal afsted i morgen. Forstået? Ja, så. Stille.
Hvorfor gør du det her? Jeg kom for at sige farvel. Jeg skulle have skrevet det her for længe siden. Bare rolig. Jeg kommer ikke til brylluppet. En helt speciel slags abe. Min far har også været her. Bella signorina. Sikke en fuldendt harmoni. Den? Nej, nej, ikke den. Den er op. Ja, ja. Aki, Aki. Hvad var det? Abemanden. Ravi, se, det er ham igen. Den abemand. Jeg kan ikke se nogen, sir.
Kom så, gutter. Kom nu, Jeb. Kør hele natten om nødvendigt. Den bil skal være i Bombay i morgen tidlig. Ja, sir. Ja, sir. Fang dem alle. Ja, det skal jeg nok, sir. Der skal ikke være så meget som en tilbage. Nej, det skal jeg gøre, sir. Hey, Salko, Salko. Den er allerede død. Hvad er det der? Mærkeligt. Hvad er hvad? Hvad er det for et sted? Hallo? Det her, det er lejren. Ja, Tom, du er her, og alt er helt okay. Nej, der er en mening med det her. Jeg ved det. Det er et tegn. Den gamle mand på bjerget vil fortælle mig et eller andet. Ja. Han vil fortælle dig, at du skal forfjerne den lille djævel der. Hvad er det, Tom? Kan du se noget? Det er svin. Hey, hvad fanden er det, du laver? Stop! Der er vist noget, du ikke forstår. Her er det mig, der ser. Nu, kom! Forsvind! Du har lige begået dit livsfejl. Kom så! Løb! Hent politiet. Du vil aldrig sætte dit ben i det her land igen! Ravish! Kasha! Tryk dig, Galvin! Ikke så voldsomt. Lad politiet om det. Kom tilbage, din hund! Slip de hammer løs! Kom nu, skynd jer. Hey, pas på. Det er mit bryllupsdragt. Hey, må jeg ikke nok tale med eremitten? I har min flybillet og mit pas. Jeg løber ingen steder. Det lover jeg. De dræber aberne, og eremitten er i fare. Luk mig nu ud. Kom nu! Shit! Pas på, hva? Ja, sir. Sæt den derovre. Hvor mange gange skal jeg sige det til dig? Det er dobbelt op. Hva? Det er dobbelt op. Det er dobbelt, men det kan jeg ikke, sir. Okay.
så bliver det hele bare her. Men en deal er en deal. Din sindssyge ven tvinger mig til at tage unødige chancer. Og hvad så med erbemanden? Du rydder selv op efter dig. Det er ikke mit bord, det der, okay? Jeg må afsted. Hey! En er løs! Lukas, ballon. Hey, det er Toms abbe. Dræb den. Stop, stop! Jeg har en idé. Lad mig tage den. Gør, hvad du vil. Han kan gøre mig en sidste tjeneste, eh? Se, hvad jeg har til dig. Kan du huske dem? Ja, de er lækre, ikke? God dreng. Kom. Kom. Ja. Ja. God dreng. Ja. God dreng. Dygtig dreng. Snart er god gamle Roberto væk. Så vil han sidde med fødderne op og kigge ud over den Middelhav. Den gode gamle Middelhav. Den er smuk, ikke også? Den Middelhav. Så smuk. Du kunne godt tænke dig at komme med, eh? Bang! My fjes. Han er der. Tom. Tom, dit telt er brændt ned. Og negativen? Det går mig rundt. Hvorfor? Jeg fik at vide, at jeg ikke skulle stole på nogen. Hvad? Tror du det er? Undskyld. Er det okay, fru? Sæt dem ned. Kom, kom. Fint, fint. Og nu ikke græde. Kom så. Du har til i aften, og jeg har dit ord. Ja. Vi har skygget ham, siden han blev angrebet. Og jeg vil sige, det er takket være ham, vi er nået så langt. Ved du da, hvem? Hallo! Abemann! Hvor er du? Kom herud! Du får 3 sekunder. 1. 3. Næste gang, så hold snuden på dig selv. Forsvind! Forsvind!
statsminister, fordi de gør os den her. Det skal nok gå. Jeg får fat i en læge. Hvad sker der? Jeg mener, hvorfor? Åh, oh, nej. Hvis bil er det? Ved det ikke. Det står der. Den tilhører Ashok. Nå ja. Og hvor er så din chef? Ved det ikke. Det er hans bryllup i dag, ikke sandt? Ved det ikke. Ved du det ikke? Hvad ved du så? Hanuman. Ganesh. Statuerne. Thank you.
Da alle aberne var kommet tilbage til bjerget, drog han sit sidste suk. Denne hellige mand valgte at følge Hanumans ædle sti. Han viede sit liv til den evige sandhed, og i dag bliver de et. Lad os værne om hans minde, og for evigt huske hans store tolerance, hans mod og loyalitet. Sagde jeg det rigtigt? Han var bærer af en ældgammel kraft. En kraft født i disse ensomme, tyste bjerge, før tiden blev til. Undskyld, herre. Jeg leder efter en lille dreng, cirka så høj. Jeg tænkte, om de måske kunne hjælpe mig. Bag nøgne bjerge ligger et oldgammelt kongerige. Det er Hanumans land, abeguden. Hanu og Jila bor der, beskyttet af hans kraft. Has gone away.
bread jar.